Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Aventino! Det var meget yndigt. Aftens første spørgsmål går på, hvad er jeres livret? Altså, min personlige egen livret, det er tarteletter. Hvad er din livret, far? Det er en banan. Jeg vil gerne give dig den her banan. Ja, okay. Hey, den er det. Okay, good. Det næste spørgsmål går på, savner I at bo i England? Nej, vi er elsker Danmark. Hurra! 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 Danmark, jeg elsker Danmark, og Indien, det kan bare hjælpe til. Altså, det jeg savner mest ved England, det er min tid sammen med IQ. Den gang vi arbejdede ved UTC, og den gang vi boede sammen med det der, Det næste spørgsmål går på, hvor mange damer laver din far? Du laver jo kun én dame, for du har jo en kæreste. Jeg fik 5 damer. Det skal du skal ikke sige på kamera. Jamen, du skal ikke sige det hele, Christian. Når du har 5 damer, du skal bare støde på det hele. Det næste spørgsmål går på, hvor er tavlen hen? Den er deroppe. Okay. Næste spørgsmål går på, bruger du meget tid på toilettet? Hvad tror du, det koster toiletpapir i dag? Christian, jeg var i Putex, Christian. Den koster næsten 2 kroner på en stuk, Christian. Det næste spørgsmål går på, er min far en and? Hvad sagde du? Nej, jeg er en kalkun. Kalkun, hvor det er ben, den sidder bare open. Næste spørgsmål går på, hvis I var en ost, hvilken ost ville I så være? Jeg vil nok være sådan en stinkeost, fordi jeg lugter. Okay, det er Christian, det giver du. Hvor er det? Der. Ja, der. Højre på helvede, kaffe, vi suger den. Højre, Christian, hvad fanden er du, man? Det er klar! Åh, oh, nej! Christian, når de fucking klar, det er klar! Hvor er vi nået til? Den næste går på, at de gerne vil se dig... Næste spørgsmål går på, at de gerne vil... De vil gerne se dig strip. Strip? Hvem er det? Det er... en eller anden dreng. En eller anden dreng? Øjeblik. En eller anden dreng. Jeg går i 5. fængsel, okay? Giv du slap af lidt? Eller har du ingen porn hjemme? Jeg er en gammel mand. Giv du slap af lidt? For helvede kraftigt med solen. Det næste spørgsmål det går på, hvad er bedst? Bananer i pyjamas eller landen for længe siden? Jeg tror ikke, du kender programmet, gør du? Nej, min banane i pyjamas. Christian, det går ikke, fordi jeg så ikke. Næste spørgsmål går på, har I tænkt jer at komme til Færøerne? Vil du gerne til Færøerne på besøg? Ja, men hvor er det hen? Det er de der små øer, du ved, der ligger sådan et eller andet sted nordpå. Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg skal ikke til sådan. Hvad vil I gøre, hvis jeg skal kaste op? Nej, du skal fandme ikke kaste op. Du drikker også hele tiden i mine videoer. Nej, altså vores videoer. Ej, jeg blev... Far, okay? Det var ærgerligt. Åh, Christian, gik det samlet op, eller? Nej, jeg skal ikke samle lort op. Hvad vil vi gøre, hvis teen uddøde? Okay? Ja. Yeah. Næste spørgsmål går på, bor du stadigvæk derhjemme, Christian, og hvorfor? Altså, jeg kan ikke undvære min far. Han er fandme et godt grin, det synes jeg. Bullshit! Næste spørgsmål er, kan Raymond sige stakit, stafet, kasket? Nej. Prøv nu, kom nu. Stakit. Hvad får jeg på den der? Du, jeg ved det ikke. Får jeg med den? Men jeg får den der rassen. Ja, det må du gøre. Okay, tak for det. Hvad var det, Christian? Stakit, skatkok, skatpok, skatfit, skatfit? Skal jeg skrive den første gang? Næste spørgsmål går på, hvad er det bedste, der er sket for jer to? Hvad er det bedste, der er sket for dig? Det er åbenbart den der. Nej, afslut. Altså, jeg vil mene, at det bedste, der er sket for mig i hvert fald, det er, at mig og min far, vi har den her YouTube-kanal sammen. Jeg synes, det er virkelig fedt. Næste spørgsmål går på, hvis I var på en øde ø, og I kun måtte tage 3 ting med, hvad skulle det så være? At du vil gerne have din banan med. Ja, yeah, ja, yeah, selvfølgelig. Skal du vil mere. Sikkert også gerne have den der dildo med. Nej. Det er fordi, du vil ikke hjælpe mig med den der Christian, så jeg går selv. Ja, det er fint nok. Hvad er den tredje ting, du gerne vil have med? Kom da. Altså, hvis jeg kunne tage min kæreste Lise med, lidt mad og noget te. Ja, det må være. Så skal vi videre til det næste spørgsmål, far. Christian, hvor mange fandme spørgsmål er der? Der er nogle flere ord, du skal sige her. Der er en, der spørger, om du kan sige pølse. Pølse? Ja, det gik okay. Det er godt. Er det spejpølse? Men det er simpelthen. Næste ord, det er tip, trap, træsko. Trip, trap, hvad, sko? Nej, trip, trap, træsko. Tip, trap. Trip, trap, træsko. Tip, trap, væsko. Trip, trap, væsko.
træsko. Nej, ikke værsko. Træsko. Du skal sige træsko. Træsko. Ja, trip, trap, træsko. Er det træsko? Er det træsko, Grinde? Fortæl mig. Hør her, når jeg snakker. Hør efter. Det er træsko. Hvad er jeres forhold til lamaer? Jeg kan ikke lide lamaer. Okay. Jeg har været gæt med en, der er 20 år. Jeg blev spyttet i en, af en i hovedet på et tidspunkt. Hvad synes din far om, at du laver videoer på YouTube? Altså, nu laver jeg jo videoerne sammen med ham, så jeg håber... Gør det ikke video. Hvad er det så? Video. Hold nu op, jeg kan godt dansk. Video, Christian. Hvad er det for noget video? Men du kan jo godt lide at lave videoer sammen med mig, ikke? Selvfølgelig, Christian. Altid, Christian. Det er dejligt. Du er min bedste ven. Ja, yeah, det er min bedste ven. Så er der en, der spørger, om Morten Mønster er fræk. Ja, yeah, det er hendes overhænd. Jeg kan ikke så om natten. Morten! Lad være med det! Hvem er jeres yndlingsvlogger? Det er satme svært at vælge mellem alle de her vlogger, der er de her dage. Det er fandme, Christian. Er det mig? Ja, 100%. Okay. Du kan jo ikke sige mig. Altså, du er en del af RNC, du skal vælge en anden. Fuck alle sammen, Christian. Alle sammen, det kan fucking rende op. Jeg har været i sportsskole. Jeg synes, alle er gode på hver deres måde. Nemlig. Må jeg lige snakke færdigt? Selvfølgelig. Jeg prøver. Lad mig snakke. Jeg skal bare hjælpe dig. Ja, ja, men jeg kan godt dansk. Nå ja, du har gået i sprogskole. Den, jeg har det til. For helvede! Okay, jeg tager min banan. Den, jeg har det tætteste forhold med, det er jo IQ, på grund af, at jeg har boet sammen med ham i England. Og fordi jeg ikke rigtig kan vælge mellem, du ved, vlogger og svøm, der er bedst, fordi alle er gode på hver deres måde, så bliver det IQ, fordi at det er ham, jeg har sådan det tætteste forhold. Hedder du bananen? Ja. Yeah. Super. Smager med sukker. Smager bedre med sukker. Og kæft, Christian. Næste spørgsmål går på, hvor mange børn har din far? Min far har... 3 børn! Jeg er den ældste i flokken på 24 år. Så har jeg en søster på 20 år, og så har jeg en lillebror på 15 år. Samme far. Wow, okay. Så er næste spørgsmål. Hvad kan I godt lide at lave i jeres fritid? Kan du godt lide at drikke? Hvad er spørgsmål? Du kan godt lide at lege med din lille, du kan se. Ja, jeg har en masse at lege til ordet, ja. Altså, jeg kan personligt godt selv lide at spille golf og redigere videoer. Hvad er jeres yndlingsmusik? Hvad fanden laver du, mand? Åh, for helvede, Christian! Hvad er vores yndlingsmusik? Det er Justin Bieber. Hvad? Hvis du kan høre mig. Ja, han kan ikke høre os. Det... Jo, men hvis du kan høre mig, du laver godt musik. Det er helt med min hjerte og min nums. Åh, du træffer min fod! Arh. Det er helt med. Altså, jeg kan godt lide R&B musik, så hvis I... Så er der en, der spørger, om min far han er bøsse. Nej, jeg er bøsse. Nej, jeg er ikke bøsse. Den næste går på, kan din far danse? Næste spørgsmål går på, hvad synes I om russere? Du kan tage din Michelle og Benunza. Næste spørgsmål går på, hvad skal I nå her i 2015? Altså, jeg håber personligt, at mig og min far vi kan ramme 10.000 subscribers her på RNC. Hvad med dig, far? Hvad vil du gerne her i år? Jeg vil gerne onanere. Så er vi nødt til næste spørgsmål, som går på, kan I godt lide at handle i Netto? Lad os prøve, at jeg ikke slår dig, far. Hvorfor? Ja, fordi det er jo et gult skilt, de har ved Netto. Ah, jeg står først i det. Nej. Så kommer næste spørgsmål, som går på, er de danske piger bedre end de engelske? Hvad synes du, er de bedre i Danmark eller i England? Nej, fordi de lugter. Hvem er dem i Danmark? Ja. Hvad så med dem i England? De lugter sammen. Så kommer aftenens sidste spørgsmål, som går på, kan I kysse i 4 sekunder? Jeg spørger også, om min far kan snakke dansk. Tror du ikke, jeg kan snakke dansk? Hvem er du? Hvem er dit idol? Hvem er jeg dit idol? Nej! Hvem er din idol? Jeg har ikke en idol. Nej, jamen jeg spørger dig. Min ekskæreste, hun er en idol. Spiller I nogensinde computerspil? Ja, nej. Hvad spiller du så? Min hånd. Sten sød i døren, og sten på i stopen. Take that, you fucker. Start twerking like mal. Beskriv hinanden med to ord. Fuck you. Værsgo. Oliver Batzer. Skal du munkes i røven? Kan du sige det? Okay. Skål. Du munkes i røven. Hvad fanden? Hvad er det for noget pis? Kunne du godt overleve uden internet i 3 måneder? Ja. Yeah. Så kan du ikke se porno mere? Ja, jeg ser porno, fordi den der hånd, den er fuldstændig ødelagt.